hvordan vi bredderegulerer vores juletræer. Vi starter altid med, efter fjerde vækstsæson, og startklip, bundklip den nederste ringkrans væk. Herefter så håndklipper vi alle vores juletræer. De skal breddereguleres, fordi at de har en tendens til at blive for brede. Vi klipper helt inden ved grenkrydset, og vi lægger saksen en lille smule ned, så klippesåret ikke bliver så tydeligt. Vi har nu formklippet vores træ. Nu er det grundklippet og klar til vækstsæsonen. Efterfølgende så skal den øverste grenkrans skudnives, og når væksten starter i toppen, så skal de topskudsreguleres for at begrænse længdevæksten. Der har medført nogle klippesår, efter vi har håndklippet, grundklippet vores juletræ. Det vokser træet ud over, og i de kommende år er det kun at finjustere træet, og det gør vi ved at gå og skudnibe træerne. Vi har et team af dygtige medarbejdere, der har formklippet træ i mange år, og har I brug for hjælp til at formklippe jeres juletræ, eller bare ønsker en snak om juletræsproduktion, så er I velkommen til at se mere på apalla.dk eller ring til os for en snak.